Velkommen til. Tak. Så velkommen. Ja. Og skal jeg være en måned, så lige væk med det der? Nej, nej, nej. Det er lidt sjovt, for du får mig lov til at se, hvad du tænker. Den er alt for meget omkring. Ja, hun er i panik. Det er Lana, hun er sådan lidt stresset. Man kan lige ankomme i Kina nu. Så nu skal vi ind igennem noget 12 og fat i vores bagage. 9 timers flyvetur. Sprunget 7 timer frem i tiden. Time travels. Sådan der. I den grad. Men vi skal se igennem noget 12 nu. Og så må vi lige snakke på nat. Ankom til den kinesiske airport i Chengdu. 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 Vi har fået fat i alt det her. Vi har fået godkendt vores visa. Vi er sluppet hele vejen ind, så nu skal vi faktisk bare have fundet et sted, hvor vi kan tjekke ind. Fordi umiddelbart så aner jeg faktisk ikke, hvor vi skal hen af. Nej, og numrene på tavlerne stemmer ikke overens med det, vi har booket. Så det bliver godt. Og heller ikke afgangstidspunkterne. Men der er 4 fly, der flyver derhen, hvor vi skal. Så vi bare tænker af dem. Ja. Der er ingen god plan. Og vi tager KL-flyet, for det er dem, vi har brugt igennem. Så. Godt nok. Vi skal over og tjekke ind. Ja. Go! Go! Vi har lige fundet ud af, at vi var i en forkert terminal. De har åbenbart 2 terminaler her i Chengdu. Og vi var i terminal 1. Og vi skal hen til terminal 2. Så har vi brugt en times tid eller sådan noget på at finde ud af, at vi står et forkert sted. Nu har vi en lille kilometer, vi skal ud og gå. Og så kommer vi hen til det rigtige sted, jeg kan tjekke ind. Forhåbentlig. Det sker jo fantastisk. Ja. Vi kom igennem security. Okay, og hvor mange security checks har vi været igennem? 3. Siden vi landede. Ja, siden vi landede. Og bare for at skulle komme med den næste fly. Og jeg er sikker på, at der kommer en hen ved gaten også. Ja, det skal ikke undre mig i hvert fald. Men vi er klar nu. Vi er lidt sent på den. Vi har ikke travlt. Vi når sådan lige til tiden kun. Så nu er vi ved at være kommet igennem Chengdu Lufthavn. Og er om en halv times tid letter vi. Og skal videre til Shenzhen. Hvor vi så tjekker ind på hotel i aften. 4 stjerner. Ja, så lad os håbe det godt. Det bliver også rart at komme ud og ligge. Og så i morgen har vi fridag. Jeg er stadig bekymret for toiletterne efter det toilet, jeg besøgte her. Har du problemer med toilettet, siger du? Jeg kunne ikke skylle ud. It's weird. Hvad gør man så med toiletpapiret? Man gør som alle de andre. Man smider det i toilettet, så går man til mig. Rebel? Ja. Så, lad os gå over til gaten og se, om vi kan få lov til at bortflyde lige om lidt. Ja. Dum. Så er vi i Shenzhen Lufthavn. Det har taget 21 timer, fra vi forlod Aalborg. Og så er vi her. Ja, det er dejligt. Nu skal vi finde vores bagage. Over til bælte nummer 1. Den vej. Jeg har fundet noget, der er spændende. Der er KFC. Hvad skal vi nu? Nu skal vi finde ud af, om vi kan tage metro til vores hotel. Du er ikke sulten? Nej. Nej. Det er jeg ikke. Vi havde sgu hele tiden blive fly. Ja. Okay. Så afsted til metroen. Det er det, vi gør.
Det er jo fuldstændig vanvittigt, det her sker. Vi klarer det. Vi klarer det. Vi er lige kommet ud af metroen. Og har fundet hotellet! Woo! Så nu skal vi ind og tjekke os ind og få vores værelse. Jeg håber, at rømme, det virker. Fordi det er jo ikke, det er jo ikke betalt for. Nej. Det er bare booket for at være så sikker for sent til check-in og sådan noget. Men vi har et bookingnummer, og der står det fra klokken 2. Så. Jeg stresser indtil jeg er på mit værelse. Ej, nu smutter vi over, og så skal vi eddermame ind og slappe af. Mit fødder har brug for at slappe af nu. Vi har stadig i hvad? 27 timer cirka nu, fra vi forlod Aalborg. Og det er først nu, vi er fremme. Men vi fandt ud af det. Ja. Fedt, mand. Og det er sjovt, her, ikke? Det er det også, der bliver kigget på. Ja, ja, det er også, der skider altså, totalt ud. Yes, yes. Det er de mærkelige hvide. Hende i lufthavnen, da vi havde problemer med pengene. Hende i lufthavnen, hun snakkede til mig om, at jamen, jeg kom jo bare herfra. Jeg vidste jo alt. Jeg er lige så dum, som han er. Ja, dum? Hvad? Det er lige simpelt der. Ja, men til gengæld, hvem var der skaffede pengene? Det var dig. Det var mig. Ellers så kunne vi have givet noget, der svarede til 200 kroner for en taxa. Men i stedet for har vi sluppet med 12 kroner for at køre metroen. Altså 12 kroner i alt. 6 kroner per person. Metro. Fucking billig. Sådan. Vi skal op og slappe af. Ja. Woo! Så, min kære kone. Hvor er vi? Vi er fremme. Vi er fremme. Så er det vores hotelværelse. En lille seng. En mega stor seng, faktisk. Nej, det kan vi ikke have. Ja, bare dig. Har vi selvfølgelig tv, skrivebord. Har en lille minibar, det koster. Don't touch it. Don't touch it. Don't touch it. Hold det da. Paraply, hvis du har brug for det. Så er der bad. Ej, der er badekar. Skat, der er badekar. Yay! Nå, skat, det er så her, vi skal være. Vi prøver sengen. Virker den? Ja, der er bouncy. Eller så kan det være, vi tester den senere. Og med det sagt, min kære skat. Nu skal jeg have et bad. Vi skal have et bad. Vi skal have et bad. Vi skal få en ring. Og så skal jeg vel også bare slappe af. Har brug for at sove. Og så skal jeg til vente til, at alt er fugtigt. Ja, for der er godt nok, altså den tropiske klima, det kan man godt mærke. Altså luftfugtigheden er sindssygt høj. Ja, men du kan også bare mærke det på, hvad hedder det, trække det også lige lidt. Jeg tror, det er også, der er klamme. Uanset hvad, det var dag 2. Nu har vi brugt 2 dage på bare at komme frem. Oh. Jeg er faktisk ikke sådan søvnlig træt. Og du er klart, skat, du er ikke søvnlig træt, fordi reelt set tager klokken kun 3 om eftermiddagen. Men jeg har jo ikke sovet om natten. Rigtigt her. Du har sovet. Jeg sovet en lort. Jeg har vundet en milliard gange. Jo, jo, jo. Men du har sovet. Så vil jeg sige, husk at smide et stop. Et eller andet sted dernede. En anden snæs. Like gerne vores video. Smid en kommentar. Du også gerne med spørgsmål til, hvordan man kommer til Kina og sådan noget. Ja, det er fandme omstændigt. Vi takker af for nu. Hej, hej. Vi ses igen i morgen.